Jeg vil nu vise, hvordan man laver en hyppighedstabel i Numbers. Og jeg har startet med at skrive observationer, hyppighed, summeret hyppighed, frekvens, og lige vise, hvordan man skriver ind i et felt her, en celle. Trykker på cellen, dobbeltklikker, så kommer der et tastatur frem, og skriver jeg sum, frekvens. Lige stave ordentligt. Og den her hyppighedstabel skal være over karakterer i en klasse, og der er selvfølgelig observationer herude, der skriver jeg, hvilke karakterer der er, som vi kender fra den danske folkeskole. 4 og 7, ikke 47, 7, 10 og 12. Vi fjerner faktisk i observationen minus 3. Den er lidt fjollet med her. Så kan jeg lige rykke det hele op. Det kan man gøre ved at lige at markere det. Jeg markerer det en gang. Går lige herud. OK. Trykker hen her. Trækker ned. Klip. Rykker en gang op. Med fingrene og trykker sæt ind. Og får lige rykket. Minus 3 er lidt fjollet, fordi den kan godt have svært at kende forskel på det. Hyppigheden fra 0,0 var i den klasse 3 og 4,02 og 5 firetaller, 7 taller, og så det er en god klasse, en med 3 10-taller og 2 12-taller. Så herovre skal vi lave summeret hyppighed. Summeret hyppighed er, at man har den første hyppighed og lægger den næste hyppighed til. Og man starter selvfølgelig med 0. Og jeg vil bruge en formel, når man laver formler, trykker man på lige med. Trykker på cellen ved siden af, for det er lige med 0 plus den første hyppighed. Trykker rettetegn. Næste celle hernede fodrer jeg også med en formel. Dobbeltklikker. Trykker på formel. Så er det cellen op over. Plus. Cellen skråt ned til venstre fra den celle der. Så de to bliver lagt sammen. Trykker lige med. Så har den husket formen nu. Der står 3 plus 4, det giver 7. Trykker en gang på cellen, så kommer der udfyld. Og trækker nedad i den gule her. Så husker Numbers. Og man kan se, der er 24 elever i den klasse her. Frekvensen er jo så, hvor meget udgør den enkelte hyppighed ud af det samlede antal hyppigheder. Og den første er jo igen at lave en formel. Tryk lige med. Cellen heroppe fra 0,0. Der var 3 i hyppighed. Og ned og dividere med den summerede hyppighed, som er den samlede. Og så skal man lige huske at låse cellen fast her, for den skal hele tiden dividere med det samme, når det når længere hen. Og så skal vi lige trykke en gang til. Trykker vi lige her, så kommer der bevare, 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 bevare. Så kan man se, der kommer dollartegn rundt om hernede. Ligesom når man bruger det i Excel, så låser man celle og række. Eller låser cellen, række og kolonne bliver låst fast. Trykker på rettetegn. Går op i frekvens herop. Og så skulle den gerne komme. Så står det er 0,125, og det vil godt lige om til procent. Så formaterer cellen heroppe, trykker en gang. Det gør jeg ikke, jeg trykker på formatpenslen heroppe i hjørnet. Og laver det om til procent. Og jeg vil godt have det med 2 decimaler. Giver en formatpenslen. Og trykker OK. Så skal vi den til at trække ned igen. Trykker en gang. Trykker udfyld. Og trækker ned. Og det samme gør sig så gældende med summeret frekvens som før med summeret hyppighed. Trykker lige med. Lige med cellen ved siden af. Rettetegn. Går en gang ned. Og trykker dobbeltklik. Lige med. Og det er lige med cellen op over. Plus cellen skråt ned til venstre. Rettetegn. Og lige med. Trykker udfyld. Og trækker ned. Så skulle den meget gerne ramme 100% i bunden. Det gør den også. Nu vil jeg gerne lave en sumkurve. Så jeg vil godt have indsat en tabel. Og det man gør, det er, at man først går op og trækker her. Så markerer med alt det, man godt vil have med. Så siger den, opret et diagram her. Trykker jeg på. Og jeg vælger en sumkurve hernede. Så kommer der over alle ting. Den tager ligesom over både hyppighed, summeret hyppighed, frekvens, summeret frekvens. Og det er kun den summerede frekvens, jeg vil have frem. Så trykker jeg en gang på
diagrammet og trykker redigere henvisninger, så kan man slå de ting fra, man ikke skal bruge. Jeg vil godt have fjernet hyppigheden. Jeg vil godt have fjernet den summerede hyppighed. Jeg vil godt have fjernet frekvens. Og tilbage er der en fin turmkurve. Den rammer godt nok ikke helt ned ved 0,0. Så det ser fint ud. Tak for, at I lyttede med.